Jamen, kan jeg byde dig på noget at drikke? Altså, du må lige undskylde, det roder lidt, men ja, sådan er det jo, når man starter sin egen virksomhed, kan man sige. Så er der jo ikke lige op til det. Jeg har noget... Du har en booster der, så er det noget, du drikker meget af? Nej, altså det synes jeg da ikke. Det er bare sådan til det gængse, ikke? Men du bliver ikke stresset af alt det rod her? Jeg ser sgu ikke, ærligt talt. Hvad var det, der præcis var sket her? Så har jeg været på Tinder. Så har jeg været på en date, så er det måske blevet til mere end en date. Den der søde kvinde, nu kan jeg godt invitere hjem i privat hjem. Altså, hun reagerede ikke på, at du havde 2 knuste glas inden for 2 meters penge? Jeg ved ikke, om hun lader mærke til den der. Hun kommenterede ikke på det, nej. Hendes hjem var da heller ikke perfekt. Hvor meget overskud vil du sige, du har i øjeblikket, Anders? Overskud, sagde du? Ja, altså nu hvor du er i det her opstart-delen af dit firma, hvor pumped vil du så sige, du er? Jamen 100% pumped. Du skal ikke bruge for meget af det her, vel? Altså sådan, jeg forstår godt vinklen med sådan kaos i nyopstartet virksomhed og sådan noget, men det er jo ikke, det behøver du sgu ikke. Vel? Nej, jeg synes, det er relevant lige at få set, hvordan du har valgt at indrette dig her. Hvordan du håndterer dit arbejdsliv. Nej, altså det er jo ikke det, der er meningen med virksomheden. Altså, det er mobil healing, kan man sige. Så det her, det skal jo ikke være en del af oplevelsen. Oplevelsen er jo at komme ud til dem, mobil, og ligesom arbejder med, ja, ligesom deres problemer, der hvor de er. Altså det er på en måde lidt en hemmelighed over for mange kunder, at jeg sidder hjemme i mit soveværelse i virkeligheden. Hvad står der på dit hjemmeside? Jeg har ikke nogen hjemmeside. Hvilket også noget råd. For det er jo sådan noget, jeg skal i gang med i 2023 jo. For real. Og det er så din kontorplads, eller Ja. det er her, du driver din virksomhed? Det er planen. Altså, det er jo det er Så han leger herover, og så sidder du og tænker store tanker over vinduet? Så er det også sådan, så inspirerer det mig jo også, eller hvis det er et eller andet, der kan hjælpe ham, som jeg ligesom finder på at lave. Eller... Men du kan godt koncentrere dig, mens din søn, han... Jeg ved ikke, hvor højlydt han er. Nå, nej, han er meget sød. Men altså, han er ret morsyg for tiden. Så det er noget med sådan, at jeg må arbejde, når han er i vuggestue, ikke? Og så om aftenen, når han sover. Ja. Nu var der også lige noget tøj, der skulle. Men så sidder jeg der. Går du altid i bare tæer, eller? Det er et princip, der hedder grounding, som egentlig kommer af sådan, at gå ud i skoven og gå på jorden og mærke sådan, jordens energier. Bruger du også det ud hos klienterne? Ja, det gør jeg. Hvad siger de til det? Jeg har ikke oplevet noget problem endnu. Det ved jeg. Oplever du problemer med folk, der går med bare tæer, eller hvad? Det er ikke så tit, jeg ser det. Nå. De ser det blå ud, gør de ikke? Det er kulden. Men skal du ikke så have nogle sokker på? Jeg har det fint, du. Det er helt i orden. Jeg så seriøst ham der rottefingeren, eller hvad fanden man kalder dem, stå og skyde en rotte på klodshold. Så står vi og snakker, og så begynder den fandme at bevæge sig igen. Så den skyder lige 3 gange mere. Så tager vi det med op hver dag. Fordi jeg skal bare ikke nyde noget. Det der tis, det er sygt farligt for små børn. Det er langt ud, der ikke er nogen, der har lavet et eller andet rottesikring, hvor det er tydeligt, hvis der har været en rotte i. Sådan et, man må kunne lave sådan et eller andet materiale, sådan noget i tykkere. Og så skal det jo på en eller anden måde kunne samles, eller måske skal det kunne knappes sammen hernede under, eller et eller andet, ikke? Så det er dækket. Og jeg ved godt, det er jo ikke, altså det kan godt være, at en rotte knæver sig igennem, det er jeg med på, men så kan man ligesom se, at den har været der. Nu har du jo ikke selv sådan en erfaring med det der med at have børn, men da man har bare så mange tanker og bekymringer og du ved, ja, så hvis man ligesom kan hjælpe andre mødre til at få ro på bare indimellem, så det vil jeg synes var en fed måde at gøre noget, tjene nogle penge samtidig. Agtigt. Så ja. Altså, der er ikke noget, der går og bakser med. Altså, er det derfor, at vi ser de her skader, eller er det noget? Fordi nogle gange så har vi lige brug for at komme af med noget. Citron. Så det har du ikke lyst til at tale om? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige til det, altså. Uheld sker, og så er ikke, du ved... Så udskyder jeg tit der for sådan nogle ting løst, den der rude igen. Så er det egentlig bare mig, der bor her. Og det ikke lige generer mig, at den... Altså... Men det opstår jo af en grund.
Og ved du, nu skal jeg faktisk tisse, Michael, så kan vi lige pause der? Ja. Skal vi lave det der interview? Men det er spørgsmålet, om du måske skal sidde på den her stol i stedet for. Nej, men jeg tænker, at den her stol er der bedre. Ja, men det er Der er mere... sådan lidt bøger og lidt referencer. Det er bare fordi, jeg tror, at det vil fremstå bedre med noget dybde og så cinematisk. dybde i billedet til, eller hvad? Ja. Det giver ingen mening overhovedet. Jeg kan lige vise dig det, hvis du hopper over. Den der brune stol, kan du flytte den? Ja, lidt mere måske. Det synes jeg ikke, at jeg lige kan se, hvad har noget med dybde at gøre. Jo, men den tager bare ret meget. Det er jo bare mig, det er en enkeltmandsvirksomhed. Jeg har ikke nogen ansatte. Størstedelen af mit arbejde er som klipper, men jeg vil godt brande mig selv til at være... det er svært, når jeg lige prøver at klippe samtidig. Men det kan også godt være, ja, det kan være, at vi måske skal dele lidt op så. Ja. Fordi der er måske heller ikke så meget dybde at komme efter her, når du sidder. Eller jeg ved ikke, det er lidt svært at finde et ordentligt interviewbillede. Er det ikke meget pænt med den blå som baggrund, eller? Jo, men det er en fin blå, Og men lyset det og så er videre. med dit blik og sådan noget. Altså, det bliver måske sådan lidt... Ja, hvor vil du gerne have, jeg kigger hen? Måske sådan mere i retningen af mig. Ja. Vi kan måske også sådan sige, fordi nu hedder dit firma jo det samme som dig, så hvis du nu skulle beskrive Rasmus Flensborg, så vi skulle blive lidt klogere på, hvem du er som person, altså hvad er din baggrund for at blive selvstændig? Og... Jeg har måske bare forstået det sådan, Rasmus, at vi godt kunne lave interviewet. Altså, kan vi tage resten Altså, hvad mener næste du med gang? interviewet? Ja, eller hvad vi skulle. Det er bare, jeg vil rigtig gerne have noget af den her i dag. Ja, okay. Så også lige skal have noget at spise og så videre. Eller hvad siger du med din bagkant? Okay, men så tror jeg bare, jamen altså, så... det er nødt til lige at gøre det her. Jeg havde godt nok bare lige forstået Det er ked af, hvis vi lige misforstod hinanden. Jamen undskyld, altså, men det er jo også, du ved, for din virksomhed, det her. Altså, det nytter jo ikke noget, at du laver en masse om Flensborg Film og så videre, og så er der ikke noget Flensborg Film, fordi jeg har brugt al tiden foran de kameraer og ikke lavet mine produkter. Altså, vi må lige kunne finde... Jamen, forstår du, hvad jeg mener? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, har vi ikke booket 6 timer i dag? 6 timer? Ja. Mener du 6 timer? Du tænkte, at vi skulle sidde sådan her i 6 timer? Så skal du da i hvert fald byde lidt mere ind. Altså. En skuespillers arbejde med sig selv, det er simpelthen... det er Bibelen. Men du er jo healer. Men jeg synes, at der er meget. Jeg tager meget udgangspunkt i skuespil. Tror du, at det er atypisk for healere? Det ved jeg ikke, og det er også godt nok. Det tror jeg faktisk, jeg er lidt ligeglad med. For jeg kan mærke, at folk gerne vil have mit. Altså, de gerne vil mig. Hvordan vil du sige, at du bruger din baggrund som skuespiller i arbejdet som healer? Jeg tror også det der med at være et venligt ansigt, som folk møder. Være omskiftelig til at møde folks behov der, hvor de er. Det ser lidt fjollet ud med den der lampeskærm. Ja, men du tror ikke, vi kan fjerne den, eller hvad? Den her? Ja. Jamen altså, det er jo min nu begynder du at ændre på min lejlighed. Du sagde lige før, at det skulle være autentisk. Ja, men det er rigtigt. Måske kan du skubbe den helt til venstre eller et eller andet. Den er bare lidt forstyrrende. Ja, eller om foran. Jeg kan ikke mere end det her. Kan du ikke mere end det der? Men kan du komme op og stå eller noget, eller? Men det er simpelthen bare, fordi du kommer til at se lidt fjollet ud. Nå ja, det er også hyggeligt. Ej, men lad os gøre det. God idé. Du kommer bare til at se lidt fjollet ud, fordi så ligner du en lille hat på. Nu? Nej, men før. Så det var bare for at hjælpe dig. Ved du hvad, det var da en god idé med det der lys. Kunne du ikke tænde lidt lampe eller bagerst også? Tjekker du lige telefonen, eller hvad? Hvad? Tjekker du lige din telefon, eller hvad sker der? Ja, jeg skal lige se, om der er kommet noget ind. Det er bare fordi, nu tænker jeg, om vi skulle lave det masterinterview nu, hvor jeg er her, eller hvad er du? Hvad? Jamen, jeg tænkte bare, om vi ikke skulle lave det masterinterview nu, hvor jeg er her, eller hvad? Anders? 3 sutter, der ligger oppe på puslebordet. Og det vil han smadre gerne have. Hov, jeg skal lige se. Hvor er min telefon? Jeg skal bare lige se, at det er noget... Det er bare en reminder om, jeg lige skal snakke med vuggestuene, fordi han har virkelig rød numse for tiden. Men kunne det være, hvis det ikke er sådan noget vigtigt noget, kunne du så have den på lydløs? Kan du ikke have det sådan noget... Jeg vil smadre gerne, hvis det er okay. Altså hvis de ringer eller et eller andet. Det er bare mere, nu er vi jo i gang med det her. Altså det med, at vi lige kan bevare fokus måske. Men du synes ikke, jeg er fokuseret? Nej. Ellers så må vi lige stoppe. Det kan vi også. Nej. Nej. Det er fint nok så. Hvordan går det egentlig med dig? Men hvad var du ved at sige? Du havde en anden idé. Det var med det der puslebord. Jeg ved ikke, jeg overvejer sådan at lave nogle små film.
af, hvordan vi gør, eller sådan, hvad der virker. Altså snak om rodet. Og snak om... Men det, jeg har faktisk også tænkt, man kunne lave sådan en app, daglige sådan, hvad ved jeg, pep talks, eller sådan, du er god nok, du gør det godt. Altså alle de der ting, som mødre har brug for at høre, og så samtidig også sådan gribe de der, hvis det er en dårlig dag, så er det også okay. Alle kommer til at råbe deres barn, eller sådan nogle ting. Og hvordan vil du så designe den app? Så må jeg jo alliere mig med nogle folk, der kan finde ud af det. Altså, det kan vel ikke være så svært. Jeg er lidt fjollet med den lampe der over dit hoved, synes jeg. Nå. Måske lige, jeg skal... Den er ren nok, den her stol, ikke? Jo. Men du ved, hvad jeg mener. Sådan et eller andet, som er så langt. Hvad det min? Det er i hvert fald ikke min. Der er billeder fra vuggestuen. Du spiller vel ikke skuespil mere, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Ikke rigtigt. Det gør jeg ikke rigtig mere. Hvordan kan det være? Ja, altså det tror jeg sgu ikke blive til noget. Så det var jo en drøm, ikke? En drøm, man går med, og nogle gange så bliver man jo nødt til at... Men nu laver jeg det her, og det synes jeg er spændende. Og det har jeg lyst til at bruge mere tid på. Og så er det sådan set fuldstændig lige meget, hvad folk går og synes om det. Om det er et nederlag, eller hvad det er. Eller man har spildt sin tid, eller noget andet. Det synes jeg sådan set ikke. Ja. Men føler du, at healing er et mere sikkert karrierevalg? Jo, det kan det måske godt være, men det er ligesom her, jeg føler, at jeg kan bidrage. Og det her, det er helt klart stærkere. Er det noget, du har fortalt venner og familie, og du er startet som healer? Altså, ja, de ved jo godt, at selvfølgelig, at jeg laver noget andet. Men du tror ikke, at hvis du fortalte dem, at du var healer, at de ville sige, at du skulle få en uddannelse i stedet? Noget mere sikkert? Nej, det tror jeg ikke. Det er ikke derfor, du ikke har fortalt? Nej. Du har også valgt at være med i den her dokumentar, så på et tidspunkt får det jo det at vide. Jeg tænker, det er det der startskud jo. Ikke? Nu må vi jo lige se, om den bliver set af nogen, Michael. Det er jo så next step of the way. Vi skal jo lige have nogle seere ned på... Ja, når der er nogen, der gider at købe det, eller? Ja. Altså, det kan godt være, at der er noget vej derhen, før der er penge i det. Men... Hvad gør jeg med penge? Altså... Jeg har jo heldigvis en kæreste, der også kan tjene nogle penge, ikke? Men jeg kan bare ikke... Jeg forstår ikke helt, hvad du mener med, at det er sådan... Nej, men det er måske, hvor meget tid du egentlig regner med at give det her iværksætter. Du mener, at altså før du finder et almindeligt job. Så du synes, jeg skal lave... Eller du tænker, at jeg bør lave sådan en eller anden... Okay, du har til den og den dato. Ja, men i hvert fald, når du er inde på det her med, at det er en prioritet for dig, at det ikke går ud over Elliot. Men man har jo lov til at have nogle drømme, og nogle af dem skal man jo også forsøge at føre ud i livet, selvom man har et barn. Hvad med dig egentlig, alle dine projekter? Var du i gang med et eller andet? Var det nej, ikke en spillefilm, men du var i gang med noget fiktionsværk? Du laver jo det her. Okay. Med dig, ikke? Nå, men har du fuldstændig lagt det andet sådan? Nej, det ved jeg ikke, om jeg har. Altså, men det er jo bare... Det er bare spændende, Jo, hvordan det går med jer. Men jeg ved også bare, hvor meget du brænder for det der fiktion, og hvor meget du har kæmpet for. Har du lavet sådan en, okay, nu hertil, og så gør jeg noget andet? Jeg tænker jo nok, at det bliver så godt det her. Det er jo et springbræt. Kan man det? Er det sådan, eller er det ikke sådan rimelig genreopdelt i den verden der? Du sidder sådan lidt. Jamen, den knirker lidt, synes jeg. Healer du dig selv nu, eller? Anders? Er det fordi, du healer dig selv nu, eller hvad sker der? Jeg skulle bare lige have en lille break. Jeg synes ikke, du skal sælge din sjæl. Jeg synes, du skal lease den ud. What? Det kan så. Altså sådan, det er mother, det er... Rimelig pornoagtigt. Altså, du ødelægger det her lort hele tiden jo.